Pythagoras' sætning. Pythagoras' sætning beskriver forholdet mellem sidelængderne i en retvinklet trekant. Pythagoras' sætning ser således ud. A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Jeg vil bevise Pythagoras' sætning ud fra arealer. Jeg har her en figur, som består af 4 ens trekanter, som tilsammen danner et kvadrat med et kvadrat indeni. Det omskrevne kvadrat, det vil sige hele det her, vil have arealet A er lige med parentes A plus B i anden. Og hvis man regner det ud, så giver det A er lige med A i anden plus B i anden plus 2 gange A gange B. Arealet af samme figur kan også beregnes ud fra summen af de 4 trekanter og arealet af det indskrevne kvadrat. Det vil se sådan ud. A er lige med 4 gange parentes A gange B divideret med 2 parentes plus C i anden. Og når man så reducerer det, så kommer det til at se sådan her ud. A er lige med 2 gange A gange B plus C i anden. Jeg sætter nu de to forskellige udregninger af samme areal lige med hinanden. Og det kommer til at se sådan her ud. A i anden plus B i anden plus 2 gange A i B er lige med 2 gange A i B plus C i anden. Da der står 2 gange A i B på begge sider, fjerner vi disse to ved at trække det fra på først den ene side, og efterfølgende også på den anden side af lighedstegnet. Og så forsvinder de på begge sider. Tilbage har vi Pythagoras' sætning, som er A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og sætningen er hermed bevist.